Vi skal have et nummer helt tilbage fra 60'erne. En af de gode gamle, der nogen, der siger. Pas du på ham, han er meget farlig. Her kommer nemlig Ulven Peter. Hvem er det, der går tur i min skov? Ulven Peter skal ud på rov. Dagstolene, kom hen til mig. Du er vel nok en dejlig steg. Du er som skabt for den store stykke ulv. Dag med dig. Peter kan lide nam nam, men du kan stole trygt på ham. Han frelser dig fra de frække dyr i skoven. Ulven Peter kan have små bier i sin huletand. Men jeg lader være med at lede dig, at passe godt på dig, det vil glæde mig. Ulven Peter selv går tur med dig, det er dit held. Jeg vil følge dig til bedstemor og passe bedre på dig, ja, end du tror. Jeg bliver i mine forklæder, så hvis vi møder nogen her, så lad de os gå. For mig kan man stole på. Peter kan lide nam nam, men du kan stole trygt på ham. Han frelser dig fra de frække dyr i skoven. Peter er varm på dig, så ræk kun din arm til mig. Ræk mig din lille hånd. Ja, du vil se, jeg går som et får i bånd. Se, sådan elsker ulven Peter dig, stille vil spørge, om du vil se, om du vil se, hvordan han bor. For vi går hjem til bedstemor. Peter kan lide nam nam, men du kan stole trygt på ham. Han frelser dig fra de frække dyr i skoven. Tak for det. Så fik vi sat ulven til side. Så må vi helt ærligt se på en af de skrappe drenge ind fra det Vesterbro. Og hun er kæmpe fra det mørke Vesterbro. Han har fået...